sygt, mand! Og træer lagde sig fladt ned. Er du svedt? I København afspærrede politiet til aften adskillige veje i frygt for nedstyrtningsfare. Hvad siger du? Det gjorde de også, de er jo lige rundt med det, hva'? Hvad fanden er det bus der? Ligesom passagerer, der skal med DSB, må væbne sig med tålmodighed indtil orkanens haven, er helt over. Nu skal vejret ligesom løje af, så skal de skader, der er sket, altså både træer, der er viklet ned på skinner, der er køreledninger, som er gået i stykker osv., det skal repareres, før vi igen kan komme til at køre tog. Det kommer vi altså ikke til i dag. Vi regner med, at vi kommer til at køre tog igen i morgen, men begrænset omfang. Som vi hører, altså store problemer i togtrafikken, Ole Kost. Det er noget, du kan tale mere om. Du står foran Nyborg station sammen med 200 mennesker. Ja, jeg står sammen med en masse mennesker, som nok må se frem til, at de kommer i seng sent i nat. De er strandet her på Nyborg station, simpelthen fordi togene kan ikke køre over Fyn. Indtil for kort tid siden, der sad de inde i togvognene, men DSB har kaldt dem ud her, fordi der muligvis kommer nogle busser, som forhold vil fragte dem videre til Odense. Jeg står sammen med en ung kvinde, for hvem der er rigtig meget på spil med den her forsinkelse. Hvor længe har du ventet? 7 timer. Sådan cirkus. Og hvorfor er det et problem for dig? Jeg skal være i Aarhus i morgen kl. 8 til kursus, og hvis jeg ikke er der, så opnår jeg ikke min autorisation som læge. Så det er lidt presset, synes jeg. Så du står jo egentlig sådan på nåle her i øjeblikket og venter Nyborg på, hvad der skal ske. Ved du, hvad der skal ske? Jamen altså, jeg spurgte DSB, om jeg måtte sove i deres tog. Fordi at de sagde, at de ville... Det ligner ikke lige frem en, der skal være læge. Så bliver jeg lidt ked af det. Fordi så kunne jeg i hvert fald få et par timer søvn.